jeg kunne godt forestille mig til sidst, når folk både ser min bror og jeg, og næsten resten af familien er til sidst, hvor man er ved at være brækket sig over og høre om den lavere familie. Og det kan jeg sgu godt forstå, hvis folk har det sådan gør. Kan vi løbe og spille sådan her?